og man kan udvide den, man kan trække fra, hvis man ikke har så meget tid eller lyst til at tage hele turen, så kan man så som sagt skære lidt ned i den. Men jeg kommer ind på forskellige områder i dag, og håber, at jeg kan inspirere jer til en hel eller delvis tur rundt i området der. Til jeres orientering, så har jeg sat en optagelse af foredraget i gang, og i dag er det lykkedes meget at starte den de sidste gange, der at jeg altså kiksede desværre, men der skulle gerne blive optaget nu her, så sender vi det ud i løbet af inden for de næste par dage til jer, så kan I dele med familie, venner eller andre, I synes skal se det, høre det, og så har I mulighed for at søge tilbage i det også, hvis der er noget, I er gået glip af den ene eller anden grund. Men i hvert fald vil jeg byde jer velkommen til. Jeg hedder Mette, og jeg har været en del af FDM Travel siden 2005, og har en masse rejseerfaring fra hele Nordamerika. Sydstaterne er et af de steder, som virkelig står mit hjerte nær. Det er en fantastisk del af USA at rejse i. Der er hjertevarme og sjæl og historie og god mad, og der er simpelthen alt, hvad man overhovedet kunne forestille sig og ønske sig. Ja, jeg beklager, at en af spørgsmålene, der stemmer i baggrunden, det beklager jeg mange gange. Det er, at der er en enkelt stemme et kort øjeblik endnu. Det er, fordi vi lige har en kollega ved siden af på arbejde her. Jeg har ikke mulighed for lige at lukke for hendes lyd, desværre, men hun går hjem lige om et øjeblik, så skal I nok få fred. I aften her, eller i går om FDM Travel, når man bestiller rejse i øjeblikket, så gælder det jo virkelig om at gå med både livrem og seler, og helst også være forsikret i alle ender og kanter. For vores verden, den er jo blevet temmelig omskiftelig over de senere år, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at man derfor bestiller en pakkerejse, når man skal ud at rejse, fordi så har man altså større mulighed for at komme af med rejsen igen, skulle forskellige rejserestriktioner nu spænde ben for rejsens gennemførelse. Og en pakkerejse, den består groft sagt af to dele. Det kan være fly og bil, det kan være bil og hotel, det kan være fly og hotel. Men de her tre primære dele, det er dem, der udløser en pakkerejse og dermed ret til at få pengene tilbage, skulle Udenrigsministeriet nu begynder at fraråde rejser til ens destination, som i det her tilfælde USA for eksempel. Eller USA vælger at sige nej tak til at få danske turister ind af den ene eller anden grund. Men det her med Rejsegarantifonden og pakkerejser, det kan I altså læse rigtig meget mere om på vores hjemmeside. Der ligger også en lille video, som introducerer til, hvad det er for en størrelse, hvis ikke I kender til det. Desuden så har vi indført en refunderingsgaranti, som betyder, at vi selvfølgelig dækker alle bestilte rejser, også nye, også ældre, altså tidligere bestilte rejser og forbudt. Ja, tidligere og fremadrettede rejser til de destinationer, hvor der ikke var rejserestriktioner på bestillingstidspunktet. Så det er altså rigtig godt at have i baghovedet, når man bestiller sin rejse. Så har vi også blevet kåret til Danmarks bedste ferierejsebureau. Det er vi 5 gange siden 2012, og senest var det i 2019, hvor æren blev tildelt os for senest. Der har ikke været en uddeling siden da på grund af coronaen. Når det så er sagt, så skal vi jo i gang med vores tur rundt her. Vi skal se på rigtig mange forskellige ting, og jeg forventer, at det har jeg klaret, havde nær sagt, det er en introduktion til, inden klokken den bliver 18, så skal I få fred til at komme videre med jeres gøremål som madlavning og andet. Og det afhænger selvfølgelig meget af, hvor mange spørgsmål I har. Og med hensyn til spørgsmål, så vil jeg sige, at I kan godt skrive dem undervejs, og jeg kan godt finde på at tage dem undervejs, men ellers vil jeg foretrække at tage dem til sidst, når vi er færdige. Det giver typisk det bedste flow i præsentationen. Vores tur i aften, den starter i Atlanta, fortsætter til Nashville. Vi skal videre mod Memphis, ned langs Mississippi-floden til Natchez og ikke mindst New Orleans. Så skal vi have 7-minestøvlerne på og tværs over landet ud til Savannah, for at slutte i Charleston, og så går vores rejse altså typisk hjem igen fra Atlanta, men i aften der stopper præsentationen i Atlanta, og det er altså også her, vi starter. Og det gør den på grund af flyforbindelserne. De er langt bedst til Atlanta. Charleston, Savannah, Memphis, New Orleans er de største lufthavne, Nashville også, men mange af dem, der får man altså 2 gange flyskift undervejs til og fra Danmark. Og det er det ikke alle, der er interesseret i, så derfor kan man altså med fordel benytte Atlanta, og det er et ganske udmærket udgangspunkt for en tur rundt i sydstaterne. Atlanta Downtown, som I ser her, det er en moderne by, det er høje bygninger, men også lavere og ældre byggeri. Den har efter min mening ikke super meget at byde på, men der er alligevel nogle fikspunkter, nogle højdepunkter, som man godt kan tage med, når man er her. Og jeg vil altid anbefale, at man lige har den første nat på hotel, når man kommer frem. Det giver sådan en dejlig ro, at man ikke kaster sig i bilen med det samme og kører ud af byen, når man er kommet over. For der er trods alt lige nogle timers jetlag, afhængig af, hvor man skal hen, 6 timer til Atlanta. Og
så kan man bruge lidt tid på at kigge i Centennial Olympic Park. Den er bygget i anledning af OL i Atlanta i 1996, og den er så en del af en 22 hektar stor park inde i centrum af Atlanta, hvor man kan lave mange rigtig fine ting. Det er altså en stor rekreativt område. Og så er det selvfølgelig også pyntet her med forskellige små, ikke skulpturer, men sådan søjler med alle OL-atleternes navne indgraveret. Og det var her i 96, hvor letvægtsfireren vandt guld i roning, og det var selvfølgelig stort, og deres navnetræk kan man også finde herovre. I samme område, og det er lidt sjovt, for det ligger alt sammen i centrum, absolut centrum i gåafstand fra hinanden, de ting, jeg vil præsentere jer for nu. Jamen, der ligger CNN, altså det store nyhedshus, nyhedsmedie. Deres hovedkvarter ligger her, og det kan man komme ind og se. Man kan ikke se det hele, man kan se rigtig meget. Og på sådan en rundtur, der får man også mulighed for at få lov at sætte sig i den røde stol og lege nyhedsvært for et øjeblik. Og det er der jo mange, der synes er rigtig sjovt, men interessant er det i hvert fald at komme på en guidet rundvisning herinde. Og man får lov at kigge ud over nogle af deres redaktioner, man hører med på nogle af de udsendelser, de er ved at producere, og det, der bliver sendt. Og kan simpelthen følge med i både det, der bliver sendt, og det, der ligger bagved. Og det er ret interessant, hvis man godt kan lide det liv, der nu er i nyhedsverdenen. Ganske tæt på CNN, der ligger World of Coca-Cola Museet. Coca-Colas museum fra 2007 er det åbnet. Det er et rigtig sjovt sted at besøge, hvis man har børn især. Der er ikke det, man ikke kan få med Coca-Cola logo og Coca-Cola smag. Det er altså alt fra blyanter, der dufter af cola eller lugter, om man vil, og til læbepomader og til, som de siger her, stole, sofaer, tøj, alt merchandise kan man få. Så hvis man er vildt og gal med Coca-Cola, så er det virkelig her, man skal gå amok. Historien om Coca-Cola viser de også rigtig fint på selve museet, hvor man går igennem og ser nogle af de gamle, som her, biler, og kigger ind i noget, der skulle forestille at være Coca-Cola-produktion, men det er det ikke rigtigt, det er lavet til udstillingsbrug, kan man sige. Og til sidst, der får man så udleveret et glas, og så kan man gå rundt og smage på de her forskellige typer cola, der er lavet at produceres i hele verden. Og de er altså meget forskellige. Nogle smager af græs og tutti frutti, tyggegummi og alle mulige andre over 100 forskellige smagsvarianter. Og det er altså ikke alle, som sådan lige efter min mening passer til den danske lyst, kan jeg sige, danske smag. Men sjovt det er det i hvert fald at se, og især hvis man har børn med. Både voksne og børn synes jeg kan have stor gavn af et besøg på Georgia Aquarium, som sådan er den tredje ting, der ligger inden for god afstand af hinanden inde i absolut i centrum af Atlanta. Det er det største akvarium på den vestlige halvkugle, og der er altså 10.000 vis af havdyr, og der er til en hel dag, hvis man har lyst til det. Det er virkelig et godt akvarium, det vil jeg klart anbefale. Hvis man bare vil have et hurtigt kig ind, så er det selvfølgelig også muligt, det er ikke helt gratis at komme ind, men vil man kun bruge en halv dag, så er det fint, så kan man sagtens kombinere det med en tur i CNN eller en tur i World of Coca-Cola, hvis man vil det, og ellers lægge en ekstra dag ind. Det gør ikke noget, man lige når at lande og få jetlaget til at lægge sig en anelse, inden man fortsætter ud af byen. For det, der så er mere historieinteresseret, der kan man med fordel lige, når man kører i byen, køre forbi Martin Luther Kings gravsted. Det her, han ligger sammen med ved siden af sin kone. Han er nemlig fra Atlanta, eller han er vokset op i Atlanta, og det hele, det kan man altså opleve hele historien her om Martin Luther King på National Historic Site i Atlanta. Og når vi så er færdige i Atlanta, jamen, så skal vi have en bil, for så skal vi til at ud af byen. Og om I kører i en lille smart Mustang, eller I kører i en kæmpe autocamper, eller en SUV, eller på motorcykel, det er egentlig også underordnet. Det vigtigste for os er, at I får det køretøj, I gerne vil have, og som passer til jeres behov og den mængde personer, I nu er. Er I nu en familie på 4 afsted i 3 uger, jamen, så nytter det ikke noget, man har lysten til at køre Mustang, medmindre man kun rejser med meget, meget lidt bagage. Det kan også godt være, at det kan lade sig gøre, for sydstaterne er jo en varm destination. Men så vil det måske være en fordel lige at hoppe op i en lille SUV, så man faktisk har noget bagageplads. De er de færreste, der kun rejser med håndbagage på en oversøisk tur. Men lad os have en snak om, hvad I har lyst til og har behov for, og så finder vi en løsning på det. Efter Atlanta, så stikker vi næsen nordpå, cirka 4 timers kørsel op til Nashville. Og det er altså en helt fantastisk oplevelse, når man krydser over fra staten Tennessee op til Georgia. Og der kommer man virkelig til en helt fantastisk by. Avisen Politiken skrev på et tidspunkt, at det var en af USA's fedeste musikbyer. Eller den fedeste, og det har de faktisk ret i, fordi det er altså, der er virkelig noget at komme efter, når man går rundt om aftenen på de her små og også store spillesteder. Den er virkelig både cool og hihår, og har bare
det fedeste område i det, der hedder The District, altså det på Broadway. Det er ligesom i New York, der er det også Broadway, der sådan sker noget. Men her finder I en masse spillesteder, og det her, der er over 130 forskellige spillesteder i Nashville, så det er altså egentlig bare at gå i gang fra en ende af, han har sagt. Men stilmæssigt, der kommer vi ikke uden om country og de varianter, der er den genre, men ellers er der stort set alt. Der er blues, der er soul, der er pop, der er rock, der er jazz, altså der er virkelig alt at komme efter. Og mange ved ikke, at Nashville faktisk er, hvad kan man sige, pladestudiernes hovedstad. Der er ingen anden by i USA, som har så stor en koncentration af pladestudier og pladeselskaber. Mange vil umiddelbart tænke, at det ligger ligesom filmindustrien nok i LA-området, men det gør det altså ikke. Det er herinde, hvor der virkelig er musik for fuld, ja, for fuld musik, hvad jeg vil sige, i alle genrer. Og der er også mange af de unge, nye talenter i USA, som bliver opdaget på de mindre spillesteder i Nashville. Så det er bare at undre jer selv en oplevelse at gå ind et sted. Det koster lidt entré de fleste steder, men I får en fantastisk oplevelse. Og noget andet Nashville har, som ingen andre har i USA, det er altså cowboy tøj og cowboy støvle butikker. Mange i en cowboy hat, internet skjort, et par cowboy støvler, noget der ligner, så er det altså her, I skal gøre det. Hver anden butik nærmest på hovedgaden, de sælger cowboy støvler og western tøj i alle afskygninger. Det er ikke billigt, men det er nu engang, hvad kan man sige, den del af USA's eko. Det er virkelig værd at komme efter, hvis man er til det. Mere eller mindre udsmyget, og har man et par kobberstøvler på, så passer man altså perfekt ind i bybilledet. Det vil I opdage, både blandt fastboende og turister. Og iført det rigtige udstyr, eller uden, det bestemmer man jo selv, jamen så skal man selvfølgelig en tur på Walk of Fame, her Music City Walk of Fame. Det er her, vi finder alle hyldesterne til alle dem fra de musikgenre, som nu har været med til at gøre verden til et bedre sted gennem musik, kan man sige. For eksempel Dolly Parton, der er navnetræk i form af sten på fliserne, lige så vel som der er det i Hollywood. Og så ligger der også Country Music Hall of Fame. Og det er altså virkelig et museum, man bør besøge. Der får en fantastisk rejse gennem countrymusikken. Og man kan diskutere, hvor lang tid man skal bruge dem. Det er jo individuelt, hvor meget man går op i countrymusikken. Men har I bare en smule interesse for det, eller gerne vil lære mere om det, så brug et par timer herinde, fordi det giver virkelig mening. Det passer så godt ind i både stemning og i området, og den musiktradition, den musikhistorie, der ligger i byen. Og er man nu her, så bør man også købe sig til en tur til et besøg på nogle af de musikstudier, der ligger i området. For eksempel Studio B, også RCA Studio B. Det er oprindeligt bygget som øvelokale til Elvis Presley, for da de købte hans kontrakt fra Sun Studios, det var dem, der opdagede Elvis, jamen så lånte de et øvelokale i en lokal gospelforening, og det er der, han indspillede i starten, fordi de havde simpelthen ikke noget øvelokale til ham. Så det har man efterfølgende bygget, og der kan man så komme på rundvisning, og guiderne derude, de ved rigtig meget om især Elvis selvfølgelig, men også som de andre, der har indspillet musik herude. Og er man på guided tur, jamen så kan man selvfølgelig komme ind og spille på flyglet herinde og pianoet, og virkelig fornemme den der musikhistorie, som hænger i væggen. Man kan næsten høre musikken fra for mange, mange år siden. Og så kan man også en aften, og det vil jeg opfordre til, at man bestiller billet til hjemmefra, få en helt anderledes oplevelse, nemlig i Grand Ole Opry. Grand Ole Opry startede oprindeligt som en radioudsendelse i 1920'erne, og Elvis er også optrådt, der alle stjerner med respekt for sig selv, kan man næsten sige, har været på Grand Ole Opry optrådt. Og i dag, der kan man altså også stadig komme ind og høre det som tilskuer og tilhører. Og det må man ikke snyde sig selv for. Det er altså alle, der kommer, alle aldre, alle interesser. Så book billetter i god tid, og så book backstage-turen, fordi det kan betale sig. Man får bare så meget ekstra med. Ekstra historier, ekstra fortællinger og ting, man ikke vidste fandtes, at man skulle, altså i forbindelse med sådan en radioudsendelse og den tradition, der ligger i det her. Så det vil være en rigtig god idé at have den med hjemmefra, for de bliver altså, som I kan se her, så er der fulde huse, så de bliver ret hurtigt udsolgt. Vores tur, den fortsætter mod Memphis, og den opvagte tilhører vil sige, hvorfor sætter du pilene mellem Nashville og Memphis? Jamen det gør jeg, fordi vi ikke skal køre motorvejen den her gang.
Den her gang, der skal vi lige stikke syd ud af byen. Vi gjorde det, jeg var på tur lige i det område her med nogle kolleger for en del år siden. Jeg tror, det var i 2014 faktisk. Og vi har tre biler afsted, og vi kørte sådan mere eller mindre tre forskellige ruter. Nogle kørte efter GPS, nogle kørte efter intuition, og nogle kørte igen efter papirkort. Og vi var to hold, som endte hernede i det område, der hedder Etheridge i Tennessee. Der kom vi kørende hen ad en lang landevej med en bomuldsmark på den ene side og en peanutmark på den anden side. Og pludselig så kørte der en flok fine, malede, sorte hestevogne. Og på dem sidder en masse sidder mennesker i virkelig flot tøj. En helt anden livsstil. Det er Amish people, vi har mødt hernede. Det er en af sydstaternes, eller er sydstaternes mest rettroende gren af Amish-troen, som bor hernede. Og som I kan se af billedet her, så er der altså på den ene side af vejen nærmest Amish, og på den modsatte side er det, jeg vil tillade mig at kalde den almindelige amerikaner. Og de har så en form for markedsplads, hvor de mødes og sælger stråhatte og flettede tæpper og andre ting, hvad de nu producerer på hver deres side af vejen, hver deres tradition, og lever egentlig i fint skøn som drægtighed der. Og det er jo ikke sådan at forstå, at det er jo ikke en seværdighed i sig selv, men det er sjovt at komme ind og se, at man må godt køre en tur rundt herinde. Man skal bare lade være med at stoppe op sådan, og direkte stille sig foran folk og tage billeder af dem. Så i de billeder, vi har her, dem har vi sneget os til, og jeg er glad for dem, men jeg er ikke sådan rigtig stolt af dem, fordi jeg føler egentlig ikke, at vi burde have gjort det. Men for historiens skyld, for tradition, den tradition, de holder i hævd ved at leve, som de gør, jamen så synes jeg faktisk, at de fortjener at blive vist. Her for eksempel er vi sted i årgang oktober-november, hvor de så lige, der skal lige pløjes, og så er det altså med 4 spand og med 6 spand, man pløjer, fordi man bruger ikke motoriserede redskaber til at dyrke sin jord for eksempel. Der er man altså stadigvæk i gang med hestene her. Og allerede fra barns ben af, der skal man lære at betjene sin hestevogn. Derfor ser man rigtig mange små, fine hestevogne rundt omkring os. Derudover vil man se rigtig mange løbehjul. Man ser løbehjul med cykelanhængere, fordi man må ikke bevæge sig hurtigere end en hest, den kan rende. Og en cykel kan også cykle hurtigere end en hest, den kan rende. Men tager man et cykelhjul og sætter på et løbehjul, så sættes hastigheden drastisk ned, men man kommer stadigvæk relativt hurtigt afsted. Så det er sådan lidt et indblik i, hvad er det for et tempo, vi lever i her. Jamen, vi er altså helt nede i gear. Så det giver en helt fantastisk stemning. Vi kørte så rundt i området herinde og købte et glas marmelade og købte noget peanut brittle eller hvad de havde lavet. Og bidrog sådan lidt til deres daglige underhold, kan man sige. Men det er i hvert fald noget, det er et flot og spændende område at komme ind og se. Så kommer I forbi, så er det en oplagt stop på turen. Men som sagt, så skulle vi mod Memphis, og vi er stadigvæk i staten Tennessee, og der nærmer vi os, og når vi kommer ind i byen, så siger det bare bang skrald med det samme, for det er her, I skal ud og opleve byen. Lidt ligesom i Nashville, bare lige får lige et ekstra tryk på her. Det er bluesens hjemmeegn, altså home of the blues, birthplace of rock and roll, så det er blues, det er rock and roll, I har med at gøre her. Der er masser af spillesteder nede på især Beale Street, nede i downtown. Der er mange, der siger, at den musik, man hører her, men det er ikke sådan, det er ikke de seriøse bands, og det kan også godt være, men som turist, som besøgende, så får man stadigvæk noget knaldgod musik, og man får noget godt at spise, man får noget godt at drikke, og man får sådan den mere festlige, folkelige og fornøjelige oplevelse af det. Og så kan det godt være, at man lige skal et par gader væk for at finde de lidt finere bands, kan man sige, mere kendte bands, men det hernede, det er altså virkelig stadigvæk rigtig god musik og rigtig god oplevelse. Og der er fest og glade dage. Og så er det selvfølgelig Elvis, som dominerer i hele Memphis, kan man sige. Og hele musikhistorien er i høj grad bundet op på netop Elvis' musik og den historie, der er været omkring ham. Så gør jeg selv en tjeneste og bestil billetter igen. Bestil gerne på forhånd til Graceland, så I kan komme ud og se hans hus, hvis I er interesseret i det. Jeg var ikke en døjt interesseret i Elvis, da jeg var herude, men skal jeg love jer for, at jeg blev. Jeg var afsted med, som sagt, en flok kolleger. Vi var på det tidspunkt her 8 mennesker afsted. Og de 6 af dem, de var relativt hurtige ude, men de 2 sidste, vi som ikke egentlig havde synderlig interesse i Elvis, vi var nærmest ikke til at drive ud derfra igen, fordi man får ørebøffer på, får hele historien fortalt, går fra rum til rum, og der får man virkelig en oplevelse af, at det her hus, det har han indrettet selv, altså han købte det i 1957 og boede der til han døde. Det ligger et kvarters kørsel syd for byen. Man går igennem de her rum, man kan pludselig høre historien fra andre sangere, Down in the Jungle Room. Altså man får nogle hints til forskellige andre musikers, man siger, holdning, altså deres
den måde, de har æret Elvis, kan man næsten sige, den måde, de har taget ham med i deres sange, og det er meget, meget tydeligt i huset her, når man går rundt, så det er virkelig en spændende oplevelse. Og så er der selvfølgelig adskillige museer med hans tøj og med Pink Cadillac, men der er ikke det, man ikke kan købe med hjem af souvenirs herfra. Det er bare stort. Og til sidst så ender man selvfølgelig ude i haven ved hans grav, hvor kongen ligger begravet ude ved springvandet her, og det er en halv dag værd, det kan jeg godt sige. Det er virkelig en god oplevelse. Og selvfølgelig, som sagt, de her andre museer, der også er hans bilmuseum, hans fly står der også, og så er der så lige lidt plads i kufferten, jamen så kan man jo altid slæbe den her Pink Cadillac med hjem i en eller anden størrelse og en eller anden variant. Tilbage i Memphis, inde i byen, jamen der er endnu et studio, som jeg synes er interessant. Det er nemlig Sun Studio. Og Sun Studio, det var dem, som opdagede Elvis. Det bør man sådan set også besøge, synes jeg. De står jo bag mange andre, både Elvis Presley og Johnny Cash og Carl Perkins. Der er rigtig mange andre, som også er kendt for Sun Studios hold. Og her kom Elvis altså ind og ville indspille en sang til sin mor i fødselsdagsgave. Og så var der en vagtsjæl, der sagde, hov, dig, du synger godt, dig kan vi godt bruge, vil du ikke have en kontrakt med os? Og så er resten sådan set bare historie. Og studierne her, de bruges altså stadigvæk om aftenen og om natten til at indspille musik. Og der må man ikke på samme måde røre ved tingene, som man må i Studio Beats. Men man indspiller altså musik om natten og om aftenen, og så om dagen, der kan man komme ind og se det som besøgende. Og det synes jeg bestemt, man skal gøre sig til en tjeneste at gøre, for det sætter lige, giver lige lidt et ekstra drys, et ekstra krydderi til den her musikhistorie. Og lidt en anden historie, jamen det er jo selvfølgelig Martin Luther King, som ligger begravet, som jeg sagde, i Atlanta. Han blev skudt her på Lorraine Motel, hvor han typisk boede, når han var i Memphis. I dag der er det ikke hotel eller motel mere, der er det National Civil Rights Museum, altså et spændende, superspændende museum, vil jeg sige, med film og fortællinger, interaktive udstillinger, som følger hele den amerikanske borgerrettighedsbevægelses historie og de ledere, der har været. Og det er altså et rigtig, rigtig vigtigt, en rigtig vigtig del af den amerikanske historie. Så det bør man faktisk også, uden jeg skal løfte pegefingeren, det bør man faktisk også se, når man er her. Der er en masse andet, man kan se i Memphis, men jeg har jo lovet, at I skal hjem på et eller andet tidspunkt også, så vi fortsætter her til lige et stik sydøst for Memphis, for der ligger Tupelo. Og Tupelo, det er her Elvis er født. Her hus, hvor han er født, som hans far har bygget. Det er nok ikke så sandsynligt, at man møder nogle af hans gamle klassekammerater længere efter, som han var født i 35, men det kan selvfølgelig ske, men mange synes, at det fuldender historien om Elvis, når man har været i Graceland, eller skal til Graceland, afhængig af hvilken vej man nu kommer på tur og kører på turen. Så det er i hvert fald et fint stop at lægge ind også. Vores tur den fortsætter ned langs Mighty Mississippi, altså den store Mississippi-flod. Den snor så mellem Arkansas og Mississippi, og skifter så lidt over at ligge mellem Louisiana og Mississippi indtil til sidst, når vi når ned til New Orleans, kun løber i Louisiana. Her har vi en lille hjuldamper, som bliver brugt til dagsudflugter, og det er noget af det, man skal, når man nærmer sig Mississippi, og man gør det nordpå, midtpå eller syd på floden. Det er sådan set underordnet, men man bør ud og sejle, og så bør det, efter min mening, være om dagen. For hvis man tager en aftentur, jamen, som I kan se, så er der altså ikke super meget at se på, når det er mørkt. Så hvis man godt vil have en fornemmelse af, hvad den her store flod er for en størrelse, så skal man altså sejle på den i dagstimerne. Og det kan man gøre mange forskellige steder ned langs floden. Man kan også gøre det, når man kommer til New Orleans. Det bestemmer man jo fuldstændig selv. Essensen er bare, at man skal ud og sejle med en eller anden form for hjuldamper. Interessant ved floden er også den har haft en enorm betydning for hele området og for rigtig mange mennesker. Og historien om Mark Twain, som har været stærkt tilknyttet Mississippi-floden, den kan man ikke rigtig springe over, synes jeg ikke. Mark Twain, ham som egentlig hed Samuel Longhorn Clemens, han fortæller i sin bog Livet på Mississippi, Life on Mississippi, simpelthen om det her liv. Han var skibsdreng også på en hjuldamper. Og også igennem i bogen Huckleberry Finn ser man, hvor stor en symbolik der er i floden, altså hvor den virkelig betyder frihed og eventyr. Så det er noget af det, man skal huske også, når man ser på Mississippi. Det er ikke bare en flod, der knytter sig masser af personlige fortællinger og historier til.
Mark Twains navn, altså det hed han jo som sagt ikke, han hed Samuel, det hed han slet ikke, men det kommer fra flodbådsterminologien, hvor man simpelthen var nødt til at måle vandstanden, for at man kunne sejle igennem med båden, for den er relativt fladvandet, eller lavvandet, mange steder i Mississippi. Og der angav man simpelthen, hvad hedder det, Mark Twain, der var to markeringer, det vil sige, når der var to fathoms, altså to favne, noget ligner to favne, i cirka 12 fod, altså omkring 3,6 meter dybt, så råbte man Mark Twain, og det var det, Mark Twain han gjorde som dreng og ung. Så det er de pseudonymer, han har taget til sig som forfatter. Men det er ikke kun små både, der sejler på Mississippi selvfølgelig, der er også store både som her, American Queen Steamboat. Det er nogle fantastiske skibe, der sejler på de store floder i USA, og her ligger fra syv dage op, og det er faktisk det, der hedder et flodkrydstogt. Her mellem Memphis og New Orleans, eller retur, det er jo afhængig af årstid, hvor de sejler hen, men her der sejler man altså primært i den kolde periode, kan man sige. Det vil sige, at man sejler ikke hen over sommeren, for der er mega varmt hernede. Så den sejler sådan i foråret og efteråret. Og så får man 7 dage med masser af oplevelser undervejs. Fantastiske ture på land, når man lægger til top underholdning, fine dining og alt, hvad der tilhører. Så hvis man er til det, så vil jeg klart anbefale, at man overvejer det. Det er ikke helt gratis, nej, men til gengæld, så får man altså virkelig, hvad man betaler for, og også en hel masse til. Så det kan vi også hjælpe jer med. Vores tur, den fortsætter selvfølgelig ned langs Mississippi-floden, men det er også vigtigt, at I ved, at der lidt inde i landet løber den, der hedder Natchez Trace Parkway. Det er næsten 800 km lang landevej op fra Nashville og ud mod Natchez, som er en af de store byer langs Mississippi-floden, nogenlunde midtvejs, lige godt og vel halvvejs mellem Mississippi og mellem Memphis og New Orleans. Det var oprindeligt en sti, som blev benyttet af indianerne, og så kom de spanske opdagelsesrejsende, så kom der britiske tropper, så kom der nybyggere og så videre. Og i løbet af 1800-tallet, der var den en rigtig vigtig forbindelsesvej mellem de højere liggende områder ind i landet og det hedder Lower Mississippi Valley, altså ude ved vandet. Men så kom dampskibene, og så mistede vejen sådan set sin betydning, så den ligger der i dag som det vi i Danmark nok vil kalde en margueriterute, og det er virkelig en flot tur at køre. Man behøver ikke køre alle 800 km, men kører man en tur af den, så vil man se, at det ligger i et meget naturskønt område. Og når man så kommer ud fra enden, så kommer man også til Vicksburg. Her to billeder, som egentlig siger meget godt, hvad det er for en type by. Jamen det er en autentisk small town, en autentisk lille by i USA. Den har bare en pokkers masse historie. Den var ekstremt vigtig under borgerkrigen på grund af sin beliggenhed. Den belejrede Vicksburg i 47 dage, og det har tvang altså sydstaterne til at overgive sig til sidst. Og hele den historie, den får man selvfølgelig mulighed for at gå ombord i Vicksburg National Military Park i selve Vicksburg. Der er alle mulige mindesmærker her, gravsteder for de faldne, og er man til den amerikanske borgerkrig, så er det altså virkelig her, man skal give sig i kast med historien, for der findes ikke et bedre sted at gøre det. Nu er vi også blevet så trætte efterhånden, at vi skal lige hvile benene lidt, og det er så spørgsmålet, hvordan man bedst gør det. Altså når man bor på hotel rundt omkring, og selvfølgelig også mulighed for at køre autocamper, det er sådan en lidt anden historie, men undervejs, især i sydstaterne, der bør man benytte sig af det, vi kalder unikke overnatningssteder. Det kan for eksempel være de her op til venstre Monmouth Plantation, den kommer jeg til, men de her lidt særlige steder, gamle plantager eller gamle viktorianske træhuse, som er indrettet til beboelse, altså indrettet til som form for bed and breakfast, men ikke sådan en type, hvor børn er flyttet hjemmefra, og så har vi lige to værelser, vi leger, og det er det hele, der er sat i stand, indrettet med antikviteter og andet, og det giver det er en helt fantastisk oplevelse. Det er simpelthen en oplevelse i sig selv at få lov at overnatte på de her steder, at vi har en del af dem, især i sydstater, og de passer fantastisk ind i både natur og historie. Så lad os give et bud på et par overnatninger sådan et sted, fordi så får man for alvor lov at mærke historien på egen krop. For eksempel netop på Monmouth Plantation, super charmerende plantage i Natchez, og prøv at se her, altså hovedhus, og så de her træer med den spanske mos, altså det giver virkelig en oplevelse. Og her skal I lige forestille jer, at I kommer hen fra den røde plante der, den røde busk, så går I hen af stien, går op og sætter jer i en af gyngestolene, og sådan, vi lader lige hvilen falde på, og så vender vi blikket ud til højre i billedet, og så har vi altså det her syn.
det gør jo ikke noget lige at sidde der med en kop kaffe, eller en kop te, eller et glas kølig vin, eller en øl, hvad man har lyst til. Bare lige at nyde. For det er i høj grad noget af det, man skal huske at gøre, når man er i sydstaterne. Man skal virkelig huske at nyde, fordi det er et område, som opfordrer til, at man kommer ned i tempo. Man skal have noget til hovedet, man skal have noget til maven, man skal altså også have noget til øjnene og få lov at slappe af. Vil man gerne besøge nogle af de her plantager, hvilket jeg klart vil opfordre til, at man gør, så er der jo et rigt udvalg af dem. Jeg har valgt at præsentere to forskellige, bare forskellige. Den ene her, det er Magnolia Mount. Den er virkelig en del af de aktive samfund, kan man sige. Den bliver meget brugt stadigvæk, både til skoler, til uddannelse, til at lære børn, hvordan historien har været. Den er bygget oprindeligt i 1791, og så er den selvfølgelig været i brug af forskellige flere omgange. Det er ikke fordi, den er særligt restaureret, eller særligt har nogle særligt fremragende samlinger eller noget som helst, men det er bare fordi, den netop er aktiv i lokalmiljøet med workshops og foredrag og forskellige festivaler og andre specielle begivenheder, hvor man kan komme ind og se, men her for eksempel hovedhuset og et slavehus. Altså jeg er glad for, at jeg ikke har været slave på det tidspunkt, fordi det kan ikke have været særligt sjovt at bo med sådan et, altså et sådan et utæt, hvad vi næsten kalder det, et skur. Det har jo været ganske kummerlige forhold. Og det er noget af det, man får at se her. Virkelig, hvor en historie, den stadigvæk er levende på en eller anden måde. Her er det overopsynsmandens hus. Der er gået flere familier også. Men lidt bedre, men heller ikke, altså ikke prangende på nogen måde. Men det er den del af historien, man kan følge herude fra plantagesiden. Og når vi så kommer ind til New Orleans, så vil jeg knytte et bånd tilbage til plantagerne her. Et andet sted, man kan besøge af en lidt anden karat, jamen det er Homer's House. Homer's House, det er en kæmpestor plantage, som ligger lidt sydligere igen mellem Baton Rouge og New Orleans. Her kan man komme ind og opleve en meget velhavende sukkerbarons liv i 1800. Og der er intet overladt til tilfældighederne her. Der er næsten 40 kvadratmeter hektar parkområde. 40 kvadratmeter hektar. 40 hektar parkområde. Og lige ned til Mississippi-floden. Så der er virkelig noget at komme efter. Der. Som I kan se her, så er der masser af store arrangementer, bryllupper og så videre. Og man overnatter ikke i selve hovedhuset, men i mindre bygninger rundt omkring på plantagen. Men det har den her klassiske sydstatscharme med to etager og med store søjler. Og når man så kommer ind, så skal have en guide rundvisning, så bliver man mødt for eksempel af Judy. Guiderne, de påtager sig en rolle. Judy her, hun var stuepige, og hun fortalte så husets historie ud fra stuepigens synsvinkel. Så vi kommer ind, 12 pæne mennesker fra Danmark, og når vi sådan lidt museumsagtigt, så rører vi ikke ved tingene, vi sætter os ikke i møblerne, men Judy, hun sagde, sæt jer nu ned, jeg skal fortælle jer noget. Nå, så lød vi ved med at træde på tæpperne og listede hen med nogle stole, og vi bryder os ikke om det der med at ødelægge historiske ting, eller snus, altså, vi skal passe på tingene, det er vi jo opdraget med her i Danmark, vi må ikke røre tingene på et museum. Men så kommer Judy, og så giver hun lige ind i mine kolleger et godt tryk i brystet, så han kommer ned og sidder i stolen, og så, okay, nå, så sætter vi os ned. Så går Judy over og sætter sig ved klaveret, og så begynder hun at spille og synge husets historie. Og jeg får stadigvæk gåsehud, når jeg tænker på det, fordi der er ingen museer, som kan gøre det så godt som det her. Jeg har i hvert fald ikke oplevet nogen. Det var virkelig en fantastisk oplevelse. Man må røre valgt, man må se på alt, man må gå ind på ejerens kontor, som ligger op på øverste etage, og man må gå rundt og kigge i hele huset. Så det er noget af det, sydstaterne kan. Det er åbne arme, det er en hjertelighed, det er en velkommen, altså man føler sig virkelig velkommen overalt. Så det er noget af det, vi virkelig skal tage med jer derfra, at det er den her oplevelse af, at man skal lige overvinde sig selv og sige, okay, så gør vi det. Fordi vi plejer ikke at gøre sådan, vi tør måske ikke rigtigt, men det der, det kan man roligt gøre, for det er en helt fantastisk oplevelse. Bare lige et billede af verandaen oppe på første salen. Det er jo egentlig ikke noget særligt, men det har været noget særligt, da den var sukkerplantage. Så det er virkelig et besøg værd, Homer's House. Vil man godt ud og sejle lidt og se lidt natur og dyreliv, jamen så er det en swamp-tur, altså ude i sumpen med de her fladbundede både. Der er masser af dyr, der er både sådan nogen her, og ja, den er levende, eller bare levende. Den lå bare og kiggede, og de er altså pænt store, de der krokodiller, alligatorer.
Og så er der også de mindre og knap så afskrækkende end vaskebjørnene. Og det er altså en fed oplevelse at komme igennem sumpen, især også hvis man har børn med. Der får man altså en kæmpe oplevelse på de her sumpture, en time og et kvarter varer det typisk. Så det er ikke nogen stor investering, heller ikke økonomisk, men det giver rigtig meget oplevelsesmæssigt. Og så når vi ned til New Orleans, og i New Orleans, der skal I selvfølgelig, havde jeg nær sagt, starte nede på Jackson Square. Jackson Square, det er der floddamperne sejler ud, og det, ja, som sagt, man skal gøre det i dagtimerne, det giver den bedste oplevelse. Selve området omkring Jackson Square er lidt specielt. Det er sådan et parkområde nærmest med gøjlere, malere, folk der sælger alt muligt krimskrams, og så er der så de her jazzture, hvor man for eksempel er med til frokost, så er der nogen, der spiller noget god jazzmusik ombord, og så får man en frokost, og får besejlet op og ned af Mississippi-floden, og får en god oplevelse af det. Så det er sådan stedet at starte, synes jeg, når man, det er noget, man ikke må tage hjem uden at have oplevet. Og så skal man altså gå en tur rundt i byen her, et par billeder fra det franske kvarter, det historiske centrum af New Orleans. Det var det, der som stort set ikke blev berørt af, da orkanen Katrina hærgede byen. Så det står nærmest intakt nu overalt herinde. Og de her gamle huse, de er jo kendt for deres meget flotte balkoner med masser af fine ciseleringer, hvad jeg lige vil sige, krummelurer og så videre, og så alle de farver, de får i husene. Her kan man så tage på en guided tur, enten en med fokus på de hjemsøgte bygninger, eller for eksempel med på en tur, som en af jer var på, hvor vi blev guidet rundt til baggårdene i en stor del af centrum. Det var nemlig her, vi fik historien om plantageejernes liv inde i byen, og det giver sådan en fin afslutning på de plantager, man måtte have set, eller eventuelt skal se, for lige at få en fornemmelse af, hvad var det egentlig? Hvordan hang det egentlig sammen, det her med, at de både havde lejligheder inde i byen og plantager ude på landet? Det giver sådan en rigtig god oplevelse af byen, og man får nogle gange den bedste viden om en by, hvis man har en guide med. Man kan læse meget i en guidebog, men det bedste, synes jeg helt klart, er, hvis man har en guide med, som fortæller det. Men jeg viser lige et par stemningsbilleder fra de her fine huse, der er, og sjove huse, der er rundt omkring i det franske kvarter. Altså musikken, den spiller simpelthen overalt, og fine farver har husene også. Meget, meget karakteristiske, meget gennemtrængende farver. Jeg ved ikke, hvad I vil sige til at have huset her til nabo, men det er i hvert fald, det vækker i hvert fald opsigt. Men ligesom vi før skulle hvile benene i en seng et eller andet sted, så skal vi altså også have noget at spise nu. Nu skal vi til at have noget gumbo. Gumbo er god mad. Det ligner, altså det ser lidt spøjst ud, men det smager mega godt. Nogle gange er der mere sovs eller væde i, så det mere bliver lidt suppeagtigt, og andre gange så er det mere til den tørre side som her. Men det er et af hovedmåltiderne, en af hovedretterne i det, der hedder Cajun køkkenet. Det har sit udspring, nu får en lille smule historie også, fra fransk-kanadierne. De franske kanadier, de holdt egentlig til oppe i Nova Scotia i Canada, altså ude i de maritime provinser. Men så flyttede de, eller rettere, de blev fordrevet fra Nova Scotia, det hed Acadia dengang. Og de slog sig så ned, alle de her franske kanadier, de slog sig ned, ned omkring Lafayette og Baton Rouge byen kort før New Orleans. Og den her klassiske franske kogekunst, som de havde med, den smeltede jo så sammen med det spansk-italienske kolonikøkken hernede. Den smeltede sammen med det mexicanske køkken, som der jo ikke var langt ned til. Det smeltede sammen med de indfødte indianske og de afrikanske madkulturer, altså dem slaverne havde med over. Og gumbo, det er for eksempel det afrikanske navn på grøntsagen okra, det er den, der simpelthen jævner retten. Så den her sammensmeltning af forskellige madtraditioner, kan man godt kalde det, det er det, der udgør Amerikas eneste eget køkken, nemlig Cajun-køkkenet. Det er simpelthen kun her, man finder den type retter. De er stærke, men de er ikke brændende. Der er masser af smag i dem, og så spiller krydderierne, altså det er dem, der har den bærende rolle i maden. Jeg vidste godt, vi snart skal hjem og have noget at spise. Jeg står der og bliver småsulten. Man kan enten spise eller få en tår at drikke nede på Bourbon Street. Der er masser af steder og små parker og steder, man kan sætte sig her. For eksempel i Musical Legends Park, hvor blandt andet Fats Domino han står og spiller. Og det er sådan steder, I vil opleve. Der er rigtig mange steder i New Orleans, og især på Bourbon Street, for det er her, det sådan er musikalsk er centreret.
Der er både små spillesteder og større spillesteder her på Fristle, som er en lille intim jazzklub, og det er altså jazzen, der dominerer hernede. Her var plads til 20 mennesker, og det var også alt, så kunne der i sandhed ikke presses flere mennesker ind. Men det er at gøre så lige, at man får en super intim og intens oplevelse af hvad musikken den er, og hvad den kan gøre ved en hernede. Om det er større eller mindre, det er sådan set lige meget, men her bør man altså også unde sig en koncert af den ene eller den anden art, og gerne med jazz. Og musikken den spiller altså også udendørs. Man kan godt risikere at støde på sådan et lille band som her, og så bliver der virkelig spillet for fuld skrald. Det er noget af det, der er fedt ved New Orleans. Det kan også være, at der bare sidder en mand nede på bænken foran kirken og spiller på sin tuba. Altså, der er så mange muligheder for at se, opleve og høre musik i byen. Og så er det jo også en by eller et område, som er kendt for voodoo. Så hvis man har en nabo derhjemme, hvor man er uenig om hækhøjden, så kan man jo købe lidt voodoo-instrumenter og så pirke lidt i en lille dukke og håbe, han hører efter og har klippet hækken, til man når hjem igen. Og ellers så altså på de her guidede rundture i byen, jamen der kommer man i de fleste tilfælde også forbi kirkegården, for det er lidt specielt at begrave folk, fordi der vandspejlet står så højt, så man kan ikke grave ned, så man bygger simpelthen en form for, jamen ikke de mausolæer, men bygninger som de her, hvor man så bliver lagt ind i sin kiste eller i sin urne. Og dem er der rigtig mange af, og der er rigtig mange kendte mennesker her, så få gerne en byrundtur, som også inkluderer en tur på en kirkegård. Det lyder lidt makabert, men det er faktisk rigtig godt. Det bliver jo næsten en festdag, når folk skal sættes i jorden eller begraves i sydstaterne. Oplever man, er man heldig, vil jeg sige, at opleve begravelsesoptog, så vil man opleve masser af musik og fest igennem gaden. Det er en meget, meget speciel oplevelse, men det er den tradition, man møder dernede. Så sagde jeg, at vi skulle have 7 mile støvlerne på, og det skal vi også, fordi vi skal nu bevæge os fra New Orleans over til Atlanterhavskysten til Savannah. Og det skal vi, fordi det Savannah og Charleston, byerne helt ude ved Atlanterhavet, er en vigtig del af sydstaterne. Men der er lige et stykke vej derover, og her kan man selvfølgelig, bør man jo gøre et stop undervejs, eller måske flere. Man kan lægge noget nede ved Pensacola Beach, altså hvis man trænger til et par dage på stranden. God afslapning nede på golfkysten. Dejlig, dejlig vand, dejlig stranden. Så hvis man vil have det med ind, kan vi sagtens putte det ind. Man kan også vælge at køre ned og se Floridas hovedstad Tallahassee. Man kan også bare vælge at finde en mindre by undervejs. Det er jo helt op til en selv, at man har behov for. Men mindst en overnatning undervejs er der simpelthen for langt over. Vi kommer til Savannah, og allerede her kan man godt sige, ej, hvor ser det fedt ud. Altså, det er en sindssygt lækker by. Det er staten Georgias ældste by, og det område, man typisk bevæger sig i, det er inde i det historiske område selvfølgelig. Det er bygget op omkring 22 kvadratiske, sådan lidt parklignende torve i stil med det her. Så det er nemt at finde rundt, det er bare at holde til højre, så på et eller andet tidspunkt, så kommer man tilbage til sit udgangspunkt. Og det er altså meget fodgængervenligt, så parker bilen. Det giver ingen mening at bruge bilen i Savannah, der kommer man enten rundt til fods, med bus eller i hestevogn. Det er de bedste måder at komme rundt på. Så en lille bykerne og ganske, ganske overskuelig. På hver af de her torve, eller på mange af dem, der står nogle historiske monumenter, så kan man lige få et indblik i, hvad var det nu for en krig, hvad var det nu for et slag, hvad var det nu, vi havde, hvad er det nu, der er udstillet her. Det gør en klogere på historien, og det gør jo ikke noget, man får, som jeg siger, lidt til hovedet også undervejs. Og så skal man selvfølgelig forbi Chippewa Square, og nogen af jer, de er, der har alderen til det, vil sige, hov, hvor er bænken henne? Ja, bænken. Det er jo bænken, hvor Forrest Gump han sad og fortalte sin historie her ved Chippewa Square. Men der er efterhånden så mange, der har stjålet den bænk, der er sat ud, at nu har man valgt at sige, at bænken den er altså kommet på museum. Så vil man se bænken, som Forrest Gump sad og fortalte sin historie på i filmen af samme navn, Forrest Gump, jamen så skal man altså ind på Savannah History Museum og se den derindfra. Og ellers så er det en god tur rundt i byen og se alle de her forskellige viktorianske huse, de skønne grønne områder, der er her. Og lige et par indtryk her med Savannahs ældste hus. Nogle, som vi kan se, ganske, ganske enkle, og så er der andre, som er langt mere udsmykket, både med farver og med udskæringer i træet. Og det er noget af det, der er med til at gøre Savannah til en så spændende by, som den er. Og især her, så er jeg godt nok, at man kunne komme på spøgelsestur i New Orleans. Det kan man også, men det rigtige sted at gøre det, det er faktisk her i Savannah. Og så kan man godt ryste på hovedet og sige, øj, hvor er det turistet? Ja, det er det.
Men det er en hyldende sjov oplevelse, både for voksne og børn. Det er en fed oplevelse at få lov at komme med den her bus rundt med alle de andre og få historien om, fortællingen om, hvorfor er det, der spørger her? Hvad er det, man oplever? Hvad kan man opleve? Måske er I heldige at se den hvide dame. Det er svært at sige, men man får i hvert fald set nogle af de her gamle bygninger, hvor spøgelserne efter sigende huserer. Vores bil, den fortsætter til Charleston. Ud langs, eller op langs kysten, I ser, der er en masse vandindløb, så det er ikke sådan lige den direkte vej, man kører. Men der er altså masser af strande i området, for eksempel Tybee Island, som er savannestrandområdet. Det er et mega lækkert område. Så der kan I også godt lægge en dag eller to, hvis I trænger til noget badeferie med afslapning. Det kan man roligt gøre. Men vel ankommet til Charleston, så skal vi altså igen lige møde en by, som er kendt for sin rige historie, sine rigtig gode restauranter, sin super velbevarede arkitektur, og så de her utrolig rare mennesker. Faktisk så har Charleston været så heldig at få titlen America's Most Friendly City, altså USA's eller Amerikas venligste by, og det er altså ikke helt forkert, for det er svært at møde et surt eller et menneske i det hele, som ikke ønsker at hjælpe en eller fortælle om byen, altså i hvert fald de lokale. Det er virkelig en by, som bare kommer ind helt ind under huden på en. Og igen, det er til fods, altså til hestevogn rundt gennem byen. Ikke noget med bilen. I er inde i det absolute centrum, i den historiske del, og man kan se den her velstand, der har været i 1700-tallet, da husene er blevet bygget. Og lige her, som det eneste sted, vil jeg opfordrer jeg til, at I skal bo på John Rutledge House. Jeg er egentlig på tiden ikke glad med, hvor I bor undervejs, men lige netop i Charleston, der er det rigtigste sted at bo her. Det er en af vores distinguished inns, de her særlige oplevelser, overnatningsoplevelser, kan vi sige, hvor der bare er et hus med masser af historier, med charme og med god morgenmad, og så ligger det lige der, hvor downtown, at det historiske centrum, begynder. Så det giver så god mening at give sig selv den ekstra oplevelse her, og det er ikke nævneværdigt dyre, og faktisk er det sjældent, man vil opdage det. Det, man husker, det er hotellet her. Det er ikke Holiday Inn eller Best Western, eller hvad man nu har boet på. Det er det her, for det er her, man får det ægte gamle, den ægte gamle historie, de ægte gamle huse. Og ellers så er der også her arkitektur, vi skal kigge på. Meget forskellige huse. Nogle er mursten, nogle er træ. Altså her er noget, der virkelig, hold da op. Det er jo fuldstændig, det er jo betagende flot, men det er jo ikke noget specielt. Det er bare røde mursten, det er bare velholdt. Og ellers de store, gamle huse. Og lige det her, det har en lille sød krølle, vi lige skal fortælle jer om. Der, hvor damen står i billedet bag vejskiltet her, der er der en dør ind. Det er et helt klassisk sydstatshus, og døren ind til terrassen er sådan set den, der er interessant, og det er den, fordi den er meget kendetegnende fra tidligere tider, når husets fruer sad ude på terrassen, så var døren lukket, og var den lukket, så skulle man ikke komme på besøg, for det betød altså, at der var en vis risiko for, at netop damerne sad ude på terrassen, og muligvis var en anelse upassende påklædt, det vil sige, at de kunne have trukket op i skørterne, så man kunne se en centimeter eller to af en bar ankel. Og det var ikke godt. Så da døren lukket, så blev man ude. Det vil I se på mange af husene, at de stadigvæk har en dør ind til verandaen. Og så er det også en by, der kaldes den hellige by, og det gør den, for det er den største og den ældste by i South Carolina, hvor Savannah var den største, den ældste i Georgia, så er den her det i South Carolina. Der er over 400 kirker eller andre religiøse bygninger i byen, så navnet den hellige by er absolut ikke uden grund. Når solen den lige rammer kysten her, så ser man de her kæmpe villaer. East Battery hedder området. Det er virkelig, virkelig smukt. Vores tur lakker mod enden, og det gør den med et lille stop oppe nordøst for Charleston, nemlig ved Boone Hall Plantation. Den er efter sigende en af USA's mest fotograferede bygninger, og det er det altså ikke uden grund. Det er ufattelig smukt med de her gamle træer med masser af mos på, og den har da også været brugt i blandt andet nord og syd. Og mange mener fejlagtigt, at egetræsalléen her, det er der, hvor man har optaget Borte med blæsten, men det er ikke helt rigtigt. Den har givet inspiration til Borte med blæsten, men uanset hvad, så er det altså et meget spændende sted at besøge. Man kan selvfølgelig også komme på rundvisning herinde. Og det er, altså,
det er nok et af de steder, jeg tror, hvor historien faktisk bliver vist, altså slavernes historie bliver vist bedst. Det var en bomuldsplantage her, og det har ikke været spændende at plukke bomuld. De af jer, der har prøvet det, ved, at det stikker som bare bip. Ja, og det er et benhårdt arbejde. Men man kan sige, slaverne har boet bedre, kan man sige, end de, der har boet i træhytter. For man lavede selv mursten her, så slavehytterne var dog måske en lille smule mere tætte, end de, der boede i træhytter, dem vi så tidligere. Så der har de været, kan man sige, haft en lille fordel der. Inde i husene, der finder man plancher med lister over, hvilke skibe, der har sejlet slaver til Charleston mellem 1711 og 1858. Og det fremgår også af oversigten, hvor mange slaver, der var med på hver enkelt skib ved afsejling og ved ankomst. Og det antal, det var kun meget, meget sjældent det samme. I det af de sidste huse, der hænger der et fint lille citat fra Houston Holloway, som var slave, og som sagde, at den dag slaveriet ophørte, der følte han det som at blive lukket ud af, som en fugl, der blev lukket ud af sit bur, og han kunne simpelthen ikke drømme om at have det bedre. Og med det kan jeg så også sige, at jeg håber, at I har det godt, og jeg håber, at jeg har kunnet så et frø af interesse for sydstaterne hos jer, at I har fundet jer til rette i den del af sydstaterne, jeg har valgt at vise jer. Der er rigtig meget mere, vi kunne have vist jer, jeg kunne have vist jer, men det her, det var, hvad det blev til på en relativt korte tid, vi havde til vores rådighed. Så husk, at når I nu skal afsted, skal have et tilbud på jeres ferie, jamen så er det en pakkerejse, der skal til. Så sker der nemlig det ikke ret meget for jer. Det er i hvert fald ikke noget negativt. Skulle I ikke komme afsted, hvis noget udefra skulle forhindre jer i at rejse. Jeg gør det i morgen, at jeg sender jer en mail med mine kontaktinformationer. Så håber jeg at høre fra rigtig mange af jer, så vi kan få lavet nogle gode rejser til jer. Og så jeres drømmelisten kan blive til virkelighed. Og som sagt, inden for 3-4-5 dage, så har vi også bearbejdet den video, jeg har optaget, og sender den ud igen. Så I er velkommen til at se den igen, distribuere den, hvis I nu skal rejse med nogen, som ikke kunne være med i aften. Jamen, så kan I sige, at det er det her, det drejer sig om. Og ellers så er jeg bare klar ved telefonen til at høre fra jer, når vi åbner igen i morgen kl. 10. Og så vil jeg høre om selvfølgelig, om der er spørgsmål, for så er jeg klar til at besvare. Der bliver tastet, kan jeg se. Det er dejligt. Tak for tilbagemeldingerne. Det er dejligt at høre. Godt. Hvor længe tager turen, og hvor mange kilometer? Ja, det er et godt spørgsmål, for det kommer an på, hvor meget man vil tage. Turen her, den vil jeg sige, den kan ikke gøres på ret meget under 3 uger, hvis I skal have tid nok. Jeg må indrømme, at jeg har fået teflon på indersiden af hjernen i aften. Jeg kan ikke huske, hvor langt der er rundt. Det beklager jeg meget. Men send mig gerne en mail, når I får en mail fra mig. Så skal jeg nok lige følge op på det, fordi jeg har jo punkterne, så jeg kan hurtigt fortælle jer, hvor langt der er. Det beklager jeg meget. Jeg har været på arbejde siden kl. 9 i morges. Det må være derfor. Godt. Der er kun positive tilbagemeldinger. Det er jeg rigtig glad for. Tusind tak skal I have. Det er rigtig, rigtig dejligt. Så, men det er altså virkelig en skøn del af USA, så der er så meget at gå ombord i. Så. Ja, det lader ikke til umiddelbart, at der sådan er så mange spørgsmål. Jo, bedste rejsetidspunkt. Ja, det er faktisk rigtig vigtigt. I sydstaterne er der ekstremt varmt mellem juni og september. Og det er rigtig fugtigt. Min yndlingsrejseperiode, det er fra oktober, november måske, og så oktober-november, og så igen især i foråret, marts, april, maj. Det er fantastisk godt tidspunkt at rejse på, fordi det er varmt, men der er ikke 32 grader og en luftfugtighed på 90. Det er virkelig en fed tidspunkt at rejse på i foråret, det vil jeg anbefale. Man skal også selvfølgelig lige passe på det der, nemlig med august-september måned og orkanerne. Så efteråret kan være en lille smule kritisk. Men jeg har selv været afsted i oktober-november, og det har været ganske fine tidspunkter at rejse på. Men at foretrække, det gør jeg nu altså foråret. Ja. Hvis ikke der er flere spørgsmål lige nu, så vil jeg stoppe optagelsen, og så vil jeg takke jer mange gange for, at I hørte, og jeg håber som sagt at høre fra mange af jer. Jeg kan se, at der er flere, der tror med at skrive til mig. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Tak fordi I lyttede med, og rigtig god aften.